Godmorgen. Velkommen til. Hov. Velkommen her til morgenstund. Har guld i mund. Kan jeg se, I begynder at finde herind. Dejligt. Trækker lige så stille vejret. Åbner energien. Tak, Hanne. Dejligt at se dig. Og også god dejlig sommermorgen. Godmorgen og godmorgen. Energien mærkes tæt og stærk i dag. Kan du vide, hvad vi skal? Jeg åbner lige så stille kontakten her til feltet, og har lige lyst til at starte der med at åbne til, hvad feltet er. Så når vi klikker ind i det her felt, så har jeg lyst til at spørge, hvad er det så for dig? Hvad er det at træde ind i det her felt inde på Visdomsskolen? Hvis du skulle betegne det her felt, hvad vil det så være for dig? Og så vil jeg lige så stille prøve at åbne til, hvad feltet er for mig. Og det er at klikke ind her og åbne til det at samarbejde med feltet, er en bevægelse i bevidstheden, men det er også sådan en mulighed for det at træde ind og stå til rådighed. Så i mit samarbejde med feltet, så står jeg til rådighed for feltet, og det vil sige, at jeg har fundet ud af, at det er en rigtig god idé at lade feltet arbejde med mig og igennem mig. Og for dig, så betyder det, at det du træder ind i her, det er et holdt felt. Og det betyder, at det er mig som moderne shaman, der holder feltet. Men i princippet, så er det ikke mig, der arbejder med dig. Selvfølgelig har vi alle sammen hver vores personlighed og hver vores islet i forhold til det at arbejde med energien og være feltholder. Men man kan sige, at det er lidt mere indpakning, og det er lidt mere det umiddelbare møde, end det er selve det, der sker inde under energien, når vi står til rådighed for feltet. Og så har det også noget at gøre med, at når jeg står til rådighed for feltet, så er det fordi, jeg har fundet ud af, at der er overensstemmelse imellem mine egne værdier og feltets værdier. Så det betyder, at når jeg arbejder for feltet, så er jeg sikker på, at det er det højeste og bedste, både for mig selv og for jer, der er med, fordi det i princippet er i fuld overensstemmelse med mine dybeste værdier, samtidig med, at jeg ved, at det ikke er mig, der styrer det og bestemmer over det. Og det er sådan en sikkerhed, vi bruger og arbejder med i den nye tid, i forhold til at sørge for, at tingene ikke bliver mudret sammen, og det ikke bliver bestemt over fra et sted, hvor vi har en vilje med det selv. Og hvorfor er det smart, at vi ikke har en vilje med det selv? Det er fordi, at vores vilje, den rækker ikke til alle de magiske muligheder, vi kan bære ind. Mit syn på, hvad der er bedst for dig, ser kun en lille bitte del af det, du er, af dit potentiale og dine muligheder, så det samarbejde med feltet sørger for, at der bliver arbejdet med dig på den måde, som er allerbedst for dig, og ikke bare noget, jeg kan regne ud i forhold til mit liv og mine erfaringsgrundlag, men er et samarbejde mellem dig og din bevidsthed, dit højere selv, og den guddommelige energi, som er overalt omkring os. Så lad os lige trække vejret, og så glider vi lige så stille dybere ind i det her møde med feltet, mødet med den nye tidsfelt.
og åbner til at få en egen fornemmelse af, hvad er forskellen også på at arbejde med et nyhedstidsfelt og ikke arbejde med et nyhedstidsfelt. Hvad er forskellen på healing, på energien, på mødet med dig, og din sådan helt personlige oplevelse af det? Trækker vejret. Giver plads og giver lov til, at feltet lige får lov til at komme ind og give dig sådan en fornemmelse af det at få dybere kontakt til dig selv. Og feltet er en form for forstærker. Så det betyder, at der kommer et forstærket møde med dig selv, når du klikker ind i feltet. Det betyder også, at den intention, vi har, når den er på linje med feltet, den bliver stærkere. Og på linje med feltet, det betyder, at det er i overensstemmelse med kærligheden, med ligeværdigheden, med lysets lov, kan man kalde det. Og det er en regel om ikke at skade nogen. Det er en regel om, at det skal få os et bedre sted hen, end vores udgangspunkt. Det er en regel om balance, ligeværdig udveksling. Og vi siger lige så stille hej til feltet, og så kan du prøve at se, om du kan få din egen oplevelse af, hvad vil det sige at træde ind i feltet. Måske kan du mærke det som sådan en fornemmelse af, når du træder ind her, at så er der sådan et pusterum til at være med det du er, eller en fornemmelse af, her kan jeg være i nuet. Her behøver jeg ikke at sidde og tænke på, hvad jeg gjorde i går, eller hvad jeg skal i morgen, eller har der ligesom sådan et forstærket øjeblik, som får dig i dybere kontakt med det, som er lige nu. Måske mærker du som, at du kan mærke, at du træder ind i healing, når du træder ind i det her felt. Og det her felt, det er jo både visdomsskolens felt, men visdomsskolen arbejder på den nye tidsfelt, på den nye tidsfællesskab, på lysets lov om ligeværdighed, fred og kærlighed. Trækker vejret. Og når vi træder ind og arbejder igennem den nye tidsfelt, så oplever jeg det som både et dybere møde med mig selv, men også et dybere møde med det er både at tage tingene meget alvorligt, og ikke tage det alvorligt på samme tid. Ikke tage det alvorligt, men det her med ikke at tage sig selv så alvorligt. Som åbner sig. Vi ved, at vi er en del af et fælles hele. Så det her med at tage mig selv meget alvorligt, og ikke tage mig selv for alvorligt på samme tid, det er den her balance, der åbner sig, når jeg erkender perspektiverne, og mærker, at det er vildt vigtigt, det jeg har med, og samtidig så er det ikke så vigtigt, at fællesskabet ikke har en virkelig stor betydning på samme tid. Så det her med at kunne rumme, at det eksisterer på samme tid, kunne rumme at være lille bitte og kæmpe stor på samme tid, kunne rumme at være kun mig, og så fuldt forbundet til fællesskabet på samme tid. Her er sådan en støtte, vi får ind i feltet, til det at samarbejde med altings mulighed på en måde, som er med til at hjælpe os at finde balancen i vores selvfølelse.
vores identitetsfølelse. Og jeg oplever det som en forstærket drivkraft også. En fornemmelse af det at gøre noget for mig selv, som samtidig er godt for andre. Og når jeg gør noget godt for andre, så er det samtidig godt for mig selv. Så det at stå til rådighed for feltet og arbejde med feltet, er også en balance i forhold til det at kunne mærke selvstændigheden og fællesskabet på samme tid, og mærke, at det er dybt forbundet. Så som moderne shamaner, så holder vi broen mellem verdenerne. Vi holder broen mellem bevidsthedslagene og sørger for at implementere muligheder, åbne til nye muligheder, bære dem ind på jorden. Men vi holder også et felt for det at bygge bro imellem det her kontinuum, der findes imellem selvstændigheden og fællesskabet. Og det er så, hvor der hele tiden ligesom er noget på alle trappetrin i forhold til hvad har jeg brug for, hvad har fællesskabet brug for, hvad har fællesskabet brug for, hvad har jeg brug for. Og sørge for, at det jeg gør, det hele tiden skaber ringe i vandet. Og rigtig mange af jer kender det også i forhold til det at gå i jeres egen healingsproces og kan mærke det her med, at jamen, når jeg gør det her for mig selv, så gør jeg det samtidig for fællesskabet. Når jeg forløser de her karmiske byrder i min slægt, så gør jeg det samtidig for jorden. Når jeg gør det her for mig selv, så gør jeg det også for mine børn. Og omvendt, når jeg gør det her for mine børn, så gør jeg det også for mig selv. Når jeg står til rådighed for andre, så er det faktisk også dybt berigende for mig selv. Lige så stille at trække vejret. Feltet begynder at have godt fat nu, og det åbner til, det er at få sådan en form for helhedsoplevelse af, hvordan føles jeg? Hvordan føles det inde i mig? Min selvfølelse, mine sanseoplevelser. Hvordan er det, når jeg er i og med det her nye tidsfelt? Og der bliver delt her, jeg kan mærke bedre balance mellem begge sider af kroppen. Så der er også lidt brobygning i gang derinde. Det er feltet suverænt god til. Træk vejret. Og så er feltet det er også lidt ligesom, når vi kigger på internettet. Så internettet er det net, som vi er forbundet til, uanset hvor vi er hen i verden. En fornemmelse af, at al information det er tilgængeligt. Man skal bare lige hoppe ind og søge på Google, så dukker det op. Og på samme måde så oplever jeg, at feltet det er også det her net, som både sørger for at holde sammen på tingene, men som også bærer arkiverne, som bærer informationerne. Så det betyder, at når jeg arbejder for feltet, så har jeg en tryghed i at vide, at det her, det er ikke bare det bedste for mig, det er det bedste overordnet set, for feltet har den samlede informationskapacitet. Og det giver sådan en fornemmelse af, at jeg behøver ikke at vide alting hele tiden selv. Det jeg ikke ved, det er der nogle andre, der ved. Og det at læne mig ind i den guddommelige intelligens, som sørger for at binde tingene sammen og sørger for at hente rigtige informationer ind, når jeg skal bruge dem. Så har jeg sådan en tryghed i, at sammen, der finder vi de bedste muligheder. Ved at bruge feltet, så ved jeg, at der er uendeligt med kærlig intelligens til rådighed til at hjælpe mig til at finde den bedste løsning, også selvom jeg ikke nødvendigvis har erfaringsgrundlag omkring det, som jeg søger information eller visdom om. Så det er en måde at række ud over sig selv, ud over at række ud over sit eget grundlag, sine erfaringer, sine egne kodninger, og have sådan en fornemmelse af at mærke det samlede heles kapacitet til at bære visdom. Træk vejret.
Samtidig så hjælper det os med at balancere, så det feltet det lige arbejder på nu, det er at finde den her fornemmelse af at bygge bro de rigtige steder, som hjælper os til, at det ikke bliver overvældende. Og måske kender du fornemmelsen af, at det kan være en lille smule overvældende at være forbundet til hele den globale virkelighed. Forhold dig til, hvad sker der rundt omkring i verden. Feltet det hjælper os til på samme tid at mærke, at jeg er forbundet til det hele. Jeg er dybt forbundet til mig selv, og jeg har det, jeg skal bruge, når jeg skal bruge det. Så det betyder, at der er sådan en hjælp og støtte til at sortere informationen i forhold til at forholde os til det, der er relevant, når det er relevant. Så kan I forestille jer det? Kan I forestille jer at gå i en tilstand, hvor det, som jeg skal bruge, det kommer til mig, når jeg skal bruge det, så jeg ikke bliver overvældet. Og samtidig så ved jeg, at jeg er forbundet til det hele. Så når jeg skal bruge information, så er det der. Og det er sådan lidt en proces, som hver især ligesom skal finde sin egen vej med, sin egen balance med det her med at få nogle erkendte oplevelser i virkeligheden, få nogle fornemmelser af, når jeg gør det her, når jeg læner mig ind i feltet, når jeg beder feltet om hjælp og støtte, så kommer det til mig. Så har jeg en oplevelse af at være holdt, har jeg en oplevelse af at være støttet, jeg har en oplevelse af, at når jeg gør det, som feltet viser mig en god idé, så kommer jeg et bedre sted hen. Og det at blive ved med at samle på de her små oplevelser, gøre det helt konkret i feltet om hjælp og støtte, mærk fornemmelsen af, at jeg forbinder mig til den nye tids felt. Jeg mærker, hvad feltet gerne vil. Jeg mærker, hvad der er en god idé. Så begynder jeg at samle den sammen, som sådan nogle små skatte i rygsækken, er med til at gøre, at det bliver nemmere og nemmere og nemmere. Og det er sådan lidt en tillidsdans i starten. En tillidsdans i forhold til at holde det nu, bærer det mig. Er jeg understøttet, når jeg går den her vej? Og jo mere vi prøver det, jo mere bliver tilliden til et fodfæste. Træk vejret. Og når jeg så giver healing med den nye tids felt, hvor det er feltet, der får lov til at arbejde igennem mig, så kunne jeg tænke mig, at jeg lige skulle prøve en lille smagsprøve på det. Også for at mærke forskellen. Hvad vil det sige at arbejde med nytidshealing og ikke arbejde med nytidshealing? Der er ikke noget rigtigt og forkert. Der er bare forskellige muligheder. Og helt sådan konkret, så kan man sige, at det at arbejde med som nytidsshaman, er det at arbejde primært i det energetiske felt, der frem for at bruge fysiske ting. Man kan sige, at i gammeltids shamanisme, så er det for eksempel trommer, man brugte, eller rasler og danse, og det kan man sagtens bruge endnu. Mange, der får sådan en genkendelse, nærmest helt ind på celleplanet, det at høre sådan en shaman-tromme, eller det at danse foran bålet, eller hvad man nu gør, som giver sådan en vækker, sådan en indstilling indeni, som helt klart er lækker at være i. Moderne shamanisme, det handler bare om at bruge energien, og nærmest være en form for energidirigent, som bliver dirigeret af feltet. Og det at stå til rådighed for feltet, er også en mulighed for det at komme ind og tydeligere mærke sig selv bedre i forhold til ikke at blokere for den udfoldelsesmulighed, som feltet leverer. Så når vi arbejder primært i energien, så vil det sige, at så åbner vi til, for eksempel nu stiger frekvensen. Og når frekvensen stiger, så giver det lidt den samme fornemmelse, som det at gå i en form for trommetrance, hvor en del af bevidstheden, den ligesom lukker sig en lille smule og fokuserer ind i det lag, hvor vi har adgang til de højere frekvenser. Den nye tid arbejder lidt mere med at åbne viften. Og det at åbne viften, det vil sige at have adgang til så mange bevidsthedslag som muligt på samme tid, sådan så at healing den virker omkodende. Det at healing virker omkodende, det betyder,
at vi arbejder sådan så, at så mange lag af bevidstheden flytter sig i overensstemmelse med hinanden på samme tid, som vil svare til at have vågen bevidsthed og kunne følge lidt med, samtidig med, at vi bliver kodet ind i de allerdybeste lag til at begynde at ændre nogle af de uhensigtsmæssige mønstre, som vi har tillært os, og åbne til noget af det grundlag, vi har for at selvbalancere og selvjustere dybt indefra. Og det skal vi lige prøve, fordi der er rigtig mange, som for eksempel spørger mig, jamen, hvad sker først? Ser du noget først, og så gør det? Eller beslutter du dig for, at nu skal det her ske, nu skal jeg hele den her person på den her måde? Og det gør jeg aldrig. Mit job, det er at sidde på mine hænder, som vi underviser i at lære inde på visdomsskolen. Det er at sidde på hænderne, og så stå til rådighed. Når jeg sidder på mine hænder, så ved jeg, at det er ikke mig, det er heller ikke helt rigtigt. Jeg gør det i energien, fordi jeg bruger mine hænder hele tiden. Faktisk, det kan jeg ikke lade være med. Men i energien, så sidder jeg på mine hænder. I starten, der sad jeg også på dem fysisk, for at lade være med at blande mig. Fordi jeg godt kan blive lidt nysgerrig, lidt pilfinger en gang imellem, og det arbejder vi ikke med, når vi arbejder med den nye tidsfelt. Vi arbejder med at sige, jeg sidder på mine hænder, og så lader jeg det ske, som skal ske. Og det jeg fortæller om, når jeg giver en healing, det er der kommer ud af min mund, og som er guidninger, som er det, nu er det her, der sker i healing, og nu arbejder jeg med det her lag, med de her følelser, med det her i energien, og med det her i kroppen. Det er, at jeg beskriver det feltet gør. Så det er feltet, der arbejder igennem mig, og så beskriver jeg, eller står til rådighed, eller at det lader feltet kommunikere det igennem mig, som sker. Og det betyder, at der tit sker rigtig mange ting på samme tid, og i mange lag. Og så det, der kommer ud af min mund, det er det, som giver mening i forhold til forståelsen af sig selv, og af det healing arbejder med. Og hvis vi lige skal prøve det, så sætter jeg lige nytids healing i gang nu. Og du sætter bare din intention på at tage imod. Selvom der kører healing indenunder hele tiden her, så bliver den lige lidt kraftigere nu, og lidt mere intentionel, fordi den har en bestemt form. Denne her form, som denne her healing er, den hedder Life Force Enlightenment, og den arbejder på at stabilisere dit energisystem. Og også stabilisere dit energisystem i forhold til det, som du er i gang med at få balance i. Så der, hvor du er i gang med at indtage ny del af dig selv, det er et liv, det er en bevidsthed, der hjælper det her sådan lidt på forkant. Man kan sige, det er lidt ligesom at lige feje lidt for dig, der hvor du skal gå, så det bliver lettere at balancere dig til der, hvor du er i gang med at nå til. Den her healing, det er en ren nytidshealing, og bare sæt din intention på at tage imod, så begynder den at køre på godt fat. Og hurtigt godt fat, fordi du allerede har siddet i kontakten til feltet i noget tid nu, og blevet justeret og stabiliseret i forhold til at mærke fornemmelsen af det at være forbundet til feltet i dig selv. Og her har jeg altså ikke nogen intention med healing andet, end at jeg har en intention omkring at give dig den her healing. Jeg har en intention omkring, at den skal virke for dig på den stabiliserende måde, som du har brug for. Arbejde ind igennem dit højere selv. Arbejder med dig på en måde, som jeg ikke kan række til, eller ikke kan forstå, og ikke har kapacitet til, eller kan nå til. Så det giver sådan en mulighed for at blive favnet dybt og bredt. Og faktisk jo mindre man kan blande sig i de her nytidshealinger, jo kraftigere bliver det. Lige så snart, fordi de har sådan nogle sikringer, så lige så snart, at jeg begynder at have en intention, som er helt personlig omkring, at den her, den skal gøre noget for dig. For eksempel, ligesom jeg kunne have en intention om at heale en, som jeg synes var irriterende. Nu tror jeg godt lige, at jeg vil have dig til at blive lidt mindre irriterende, så nu prøver jeg lige at give dig en healing. Så er der sådan en undertone indenunder, og nogle af de her intentioner,
de ligger jo hos os i vores blinde vinkel. Så hvis jeg går i gang med at heale på nogen, som jeg har en blind vinkel i forhold til, og et underliggende ønske om, at det skal gøre noget, som ikke kommer fra det højeste og bedste sted, så kan det lave en hel masse ravage. Men der er de her nytidshealinger, de er sikret. Det vil sige, de har sådan nogle sikringer, der er indbygget, som gør, at lige så snart, at der kommer denne her personlige intention ind, så lukker det en lille smule til, der hvor healingen, den når dig, og det betyder, at jeg bliver sat en lille smule ud af spillet. Så i forhold til, om hvor meget jeg blander mig, så får healingen kraftigere fat. Der kan vi godt overrule den nytidshealing, men har du en intention om bare at give healing, og du ikke har tænkt dig at have en intention om at overrule den, så er den sikret, at den løber som den skal, fra feltet til dit højere selv. Og så kan du altså ikke gøre skade med det. Så er det sikret, at så bliver det bare sorteret fra. Det er nærmest ligesom sådan et sorteringsfilter. Derfor er de så smarte, de her nytidshealinger. De er så svære at gøre skade med. Så skal vi virkelig hvile noget træls med det. Træk vejret. Og så skifter jeg lige så stille over nu til en form for mere manuel healing. Jeg ved ikke, hvordan gammeltids healing sådan rigtig er, så nu sætter jeg bare intention på at lade feltet vise mig det. Og så sætter vi lige sådan en gammeltids healing i gang, som ikke har de her sikringer. Det skal jeg nok sørge for, at bliver stabiliseret bagefter. Med nytidshealing, som er det, vi arbejder med herinde. Skal jeg skifte? Måske kan du mærke det i energien. Jeg kan i hvert fald tydeligt mærke det. Du kan tydeligt mærke, at jeg faktisk kan mærke kroppen mere, men også sådan nogle pres på kroppen. Hvordan mærkes det hos dig? Hvad er forskellen her? Noget af det, jeg også har oplevet nogle gange, det er det her med at gå tæt på eller ikke gå tæt på. Her der føles det, som om det går lidt tæt på en måde, som jeg ikke er sikker på, at jeg er enig i. Og det har at gøre med det her med, at der er mange af de gamle tids healinger, hvor man bruger sig selv. Og det har også været nødvendigt dengang. Det er ikke nødvendigt mere på samme måde. Så derfor så er der sådan et naturligt skifte. Det er ikke fordi det var dårligt at give gammeltids healing. Det var det, der ligesom var tilgængeligt. Men det at bruge sig selv og træde ind, det føles lidt ligesom der er nogen, der kommer tæt på dig. Lidt ligesom, nu kan jeg lige prøve at demonstrere det, sådan så at når jeg sidder på hænderne, så blander jeg mig ikke, så kommer jeg ikke i nærheden af dig. Så kan man sige, at der hvor jeg kigger hen, når jeg giver healingen, der begynder jeg at registrere det, som sker i dit felt, men i virkeligheden så er det igen en kopi af dit felt. Så jeg mærker din kopi af dig selv inde i mig, når jeg giver healing, og så registrerer jeg det og kan mærke det. I gammel healing, så går jeg en lille smule mere over i dig. Så det vil svare til, nu prøver jeg at lave sådan et skifte her i energien. I behøver ikke at kunne mærke det, men måske kan du mærke det. Bare vær nysgerrig omkring det. Så nytids healing sidder jeg på hænderne, og så forbinder jeg mig til dig. Men igennem feltet og igennem den her kopi. Giver dig healing. Og så er den gamle tids version, hvor jeg mærker det over i dig. Det mærker jeg sådan her. Det har jeg næsten ikke lyst til. Jeg kan mærke, at det føles grænseoverskridende på mig selv at gøre det. Kan mærke, at det er jeg virkelig ikke vant til. Det føles sådan lidt ligesom at være en mekaniker, der roder inde i en bil, man ikke skal rode i. Hvordan mærkes det hos dig?
Energien går fra tung til let, og frekvensen mærkes tungere på gammeltidshealing, kropslig tung, LFE mærkes som lækkerier. Så hvordan mærkes det? Når jeg sidder på mine hænder og mærker dig over i mig selv, eller når jeg mærker det over i dig. Jeg mærker nogle hak i energien i gammel tid, mindre flydende end den anden, bliver lidt svimmel. Jeg ved ikke, om det har noget med healingen at gøre. Jeg mærker som om det er skiftninger, der gør, at det bliver lidt svimmel. Det er med at skifte fra det ene til det andet. Så det er lige at sukke. Lige få kroppen til at følge med. Det er en god idé, hvis du har sådan nogle reaktioner på skift. Det er det hele taget en god idé. Og det giver også god mening med hak i energien, at det ligesom hakker lidt. Jeg har sådan en fornemmelse af, at med den nye tids healing, at der er der sådan en fornemmelse af at blive favnet lidt alle steder på samme tid. Og det giver sådan en fornemmelse af den fulde kapacitet, som er i energifeltet, at den åbner sig som en fornemmelse af, at der er en fuld favnelse af energien, der kører i alle lag på samme tid, frem for at arbejde sådan lidt fokuseret i den ene del, og så i den anden del. Så slipper vi lige stille, træk vejret, suk med kroppen, og vi slutter lige af med lidt LFE igen, lidt stabiliserende light force and light, med ny tids healingsenergi, som stabiliserer dig. Og nogle af de her ting omkring at arbejde med nye tids healing og gammel tids healing, der er også sådan en fornemmelse af, at nogle gange så kan vi se noget, som er meget fokuseret. Og der har jeg altså oplevet en del gange det her med, hvordan vi er begrænset i vores udsyn, og det er vi alle sammen. Så det at arbejde med feltet, der oplever jeg, at jeg bliver ført hen til det, som jeg skal se, når jeg skal se det. Og det er en fordel, frem for at der kommer nogen med et problem og spørger dig om noget. Hvis man arbejder med den gamle tids healing, så vil det være sådan en fornemmelse af kun at kunne mærke det, der bliver spurgt om i forhold til at kigge ind på den lille del. Og så kan vi nogle gange få nogle billeder og nogle klaresyn eller nogle fornemmelser af det her. Det har denne her karakter, det minder mig om det her, jeg kan vide om ikke det er det her, der skal til, og det er det her, jeg skal gøre for at få det væk. Og så bliver det meget sådan min egen diagnose på det, som er begrænset af, hvad jeg kan forstå, og hvad jeg ikke kan forstå. Hvor når jeg bliver ledt af feltet, så er der en meget større sandsynlighed for, at jeg bliver ledt rundt til mange små ting. Nogle af dem har jeg forståelse for, noget af det har jeg ikke forståelse for, som jeg serverer lige så stille, lidt ligesom sådan en skattejagt. Nu går vi lidt på skattejagt, og så ser vi, der er et element af det her, så ser jeg herhen noget med det her, så ser jeg her noget med det her, og så begynder vi lige så stille og ligesom få perlerne på tråden, indtil det begynder at give sådan en fornemmelse af, nu har vi fat i noget omkring, hvad det her det handler om. Det handler om noget af det her, noget af det her, noget af det her. Og så får jeg tit sådan en forståelse af, hvor komplekse vi er, hvor vilde vi er som mennesker. Vi fungerer i så mange lag, med så mange ting i spil hele tiden. Det er aldrig simpelt. Det er aldrig enkelt, og jeg ved ikke, hvad medicinen er, men det er noget med det her, noget med det her, noget med det her. Imens jeg kan mærke, at healing den arbejder i alle lag på samme tid. Men det giver den her fornemmelse af at blive favnet hele vejen rundt, og der ikke er nogen, der piller ved noget, men at der ligesom er sådan en blive indviet dybere i mig selv fornemmelse. Og så begynder vi også samtidig at åbne til det indefra. Åbne til erkendelserne indefra omkring at kunne mærke, nu begynder jeg at have fat derinde, hvor jeg kan mærke min sandhed, min visdom, få fornemmelsen af at blive flyttet med på en måde, hvor det hele det er med. Og det er bare guld. Det er guld, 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 fordi vi giver kræften tilbage, eller giver kræften til dig, som er den, og som sidder der, som har et problem, eller som ønsker at få hjælp og støtte. Og det er altid en smuk oplevelse. Der bliver delt, jeg kan tydeligt mærke forskel. Den nye healing føles kraftigere, den gamle kunne jeg mærke mere på forsiden af kroppen. Tak for undervisning. Kunne I mærke forskellen på det her med, om jeg sidder på hænderne, eller
om jeg mærker det her igennem kopien, eller om jeg mærker det over i jer. Hvordan føles den forskel? Og så vil jeg lige slutte af med at sige, at Visdomsskolen har åbent hus i weekenden, og Marianne hun kommer til at lave et opslag om det senere i dag. Det bliver inde i Lysets Hus i Aarhus, hvor man kan komme ind og få sådan en platformshealing og få en oplevelse af, hvad det vil sige at blive healet med ny tids healinger. Og der vil være, jeg tror der vil være forskellige oplæg, og man kan vist også melde sig til online. Ja, det kan man. Og det kommer op på Mariannes side. Men hvis du er i Aarhus i weekenden, så er det altså i Lysets Hus. Og så kan man tilmelde sig og komme ind og få sådan en nytidshealing helt gratis. Så har du lyst til at mærke det mere og undersøge, hvad er det, de arbejder med på Visdomsskolen. Der vil både være nogen, der er på undervisningsholdene, og så vil der være nogle undervisere og nogle mentorer. Så det bliver spændende. Træk vejret. Healing lander. Det mærkes virkelig, virkelig godt. Jeg ser hele feltet som sådan noget gylden glitter. Det føles ligesom nytidsbevidsthed, der vågner. Så tak for feltet, og for støtten fra feltet. Det mærkes ligesom at blive dybere integreret i det nytidsfelt, i nytidsfunktioner. Og brug det. Gå med det. Mærk, hvad feltet kan hjælpe dig med. Bed om hjælp og støtte fra feltet. Læn dig tilbage ind i feltet. Og så samle på de der små tillidsoplevelser af, at feltet har din ryg. Og se, hvad der sker. Det er magisk, skulle jeg lige så sige. Tak for i dag. Ha' en fortsat fantastisk dag. Og vi ses igen på Visdomsskolen.